på Frederiksborg Slot er den prisvindende fotograf Marie Hall netop aktuelt med en ny udstilling, kaldet Udstillet. Udstillingen sætter fokus på stemmer, som normalt ikke har indgået i museets fortællinger, og et led i at gøre museet mere aktuelt for borgere i Danmark. Den udstilling, vi står i nu, det er min første sådan store soludstilling i Danmark. Det er et tema, der spænder fra kropsaktivisme til anoreksi til transpersoner. Jeg synes, det er på tide, at de folk, som har været gemt lidt væk i lyset, de nu kommer op og hænger her på væggene side om side med de her magtpersoner, som ellers hænger her på slottet. Det er en form for minoriteter, der nu får en stemme. Den her udstilling er meget moderne og meget ny i forhold til, hvad der ellers hænger på det her slot. Der er jo kommet en ny direktør og en lidt ny retning. Jeg har tænkt lidt over, at normalt ender folk først på et portrætgalleri, når de så at sige har taget magten. Men rundt omkring i vores portrætsamling er der jo også de her grupper, hvor man tænker, jamen for kort tid før I blev malet, der var I også aktivister. Det handler rigtig meget om retten til at være den, man er. Men for mig er grunden til, at jeg gør det her også meget, at jeg selv har kæmpet meget. Jeg har haft OCD, siden jeg var lille. Man kan sige, at jeg fotograferer meget kroppe, fordi det interesserer mig meget med den menneskelige krop, og den måde, det kan hænge sammen med psyken på. I blandt andet serien om anoreksi, og i serien om tykaktivister, eller kan være Eva, der er født som dreng, og nu identificerer sig som pige. Jeg synes, vi skal tage de her emner op, udfordre vores fordomme om forskellige mennesker, for eksempel. Altså billedet af Helene, som hænger her bag mig i et badekar, er et af de billeder, jeg har tættest på mit hjerte, fordi det var hende, der lærte mig om hele det her miljø af kropsaktivister og tykaktivister. Så jeg synes, der er nogle stærke historier, som bevidner om, at vi skal åbne øjnene og lytte og ikke kun se på et smukt billede, men også lære noget om, hvad det er, dem på billedet gerne vil os. Og som Nationalhistorisk Museum har vi jo også en forpligtelse til at være meget opmærksomme på de strømninger, der sker i samfundet omkring os, og afspejle dem, reflektere dem i vores udstillingspraksis og i vores formidlingspraksis i det hele taget. Så vi skal være en del af trendsene, samtidig med at vi selvfølgelig perspektiverer historisk og griber de her mange historiske lag, som sådan en udstilling her faktisk også rummer. Så jeg synes, at det er helt vildt fedt, hvis at mine billeder kan være med til at have en stemme, som gør, at vi diskuterer nogle ting, og måske åbner øjnene for, at man kan se på nogle ting på en ny måde. Historie er jo lidt ligesom viden. Jo mere der er af den, desto klogere bliver vi. Det er ikke et nulsumsspil, hvor vi ligesom skal kæmpe om den samme historie. Der kan sagtens eksistere flere historier, der gør os mere bevidste om igen nye perspektiver. Det er noget af det, jeg kommer til at arbejde med her. Det er helt klart flere fortællinger, flere historier, flere perspektiver på det, vi kunne kalde det fælles.